Jeg starter lige op, James. Vi forestiller os, at det der sker, det er, man ser nogle vikinger, der kommer op over en bakke. 2 af dem snubler. Tæppet går ned, tæppet går op igennem. De er blevet rejst op. Og så kommer der flere vikinger. Der er 5 heste, som man ikke ser, men man fornemmer, de er der. Og så kommer der en matros ind og får at vide, at det er et andet stykke, han er med i. Og så er det, at du kommer ind, forestiller mig. Og så er jeg sådan man forestiller sig sådan en lille bitte skibsbygger. Og det kunne være mig, der starter med at synge sådan her. De sten, det er Jellingesten, og dem skal vi bygge, for det er dem, der giver os kredit, når vi skal skifte til kristendom. Og så kunne det være dig måske. Den sten, yeah. Det er den, vi skal bygge, for det giver os kredit. Det giver os kredit, ja. Yeah. Når vi skal skifte til kristendom. Yeah! Og så er der fuld gas på min kristendom, for nu det med de nye sten. Der kan du se, hvordan jeg laver runer, og pludselig er jeg færdig. Og der kommer der en hjort, jeg skyder den med min armbryst. Armbrysten er lidt for tidlig, men det gør ikke spor, for jeg kaster en økse. James? Okay. Men øksen var ved siden af, så jeg havde sat min hund på jagt. Den tog fat om dens hals, og den var slut med den hjort. Og så kan vi spise en dejlig bøf. Og så fader musikken langsomt, mens at det der sker, det er, jeg forestiller mig, at det fader simpelthen, og at James bliver så sunket ned i gulvet, og så kommer der et billede af Asterix op, og så er det slut.